Halløj, og velkommen til det fedeste item på Nintendo. I Fortnite nogensinde, muligvis. Den er, og igen, muligvis. Ja, det er ikke en mening. Der kom sådan et item, der hedder Inflatable, som er sådan en ting, du kan holde i inventoryet, og så sidder den på ryggen af dig, og så når den er sådan, du kan bruge den, så hvis du hopper i luften, ligesom hvis du bruger crash pads, så bliver du til sådan en rund kugle af en bold. Bold er som regel rundt, som ligner en ko, og så kan du sådan hoppe rundt omkring, men den har så kun 1 HP, så hvis du bliver skudt, så går den i stykker, og så kan man så godt tage fall damage og sådan nogle ting efterfølgende. Men den er bare dum og sjov, altså jeg kan virkelig, virkelig godt lide den. Så den leger vi lidt med i dag. Ikke lige den bedste gaming dag, men det er, ja, det er sådan er det. Vi hygger os alligevel, at jeg døde i stormen og tændte for, at der sådan lidt forskelligt. Så det var meget spændende. Men så dejligt som den er, den kan jeg virkelig godt lide. Så scanners. Okay. De er forfærdelige. Virkelig, virkelig, virkelig forfærdelige. Jeg havde ikke på Velgon mere. Jeg havde ikke på UFO'er så meget mere, fordi de blev sådan ret skudt ned. Men den der scanner. Få det nøffet, eller få det væk. Hold kæft, det er irriterende. Nå. Men lad os bare komme i gang. Har du set noget for opdateringen i dag? Ja. Jeg har set lidt. Og det virker spændende. Men har du set, hvad den der bug er? Nej. Der er noget med, at når man bruger den der ko-ting længe der, at så er der en chance for, at man bliver usynlig. Også bagefter. Så man er usynlig resten af gen. Så hvis man bliver skudt på en usynlig modstander, så ved du hvorfor. Det er også meget fedt, min telefon ringe. Det er faktisk også cool. Close button. Okay. Den her kogen! Han er low! Han er død! Jeg har kogen! Let's go! Er der et durability på den? Nej, wait, what? Så den er klar nu. Så den på ryggen. Og du har også en! Let's go! Hvordan man skal bare... Press, jump, while midt... Ah! jeg er fan. Okay, hvad skal man så for at stoppe? What the fuck? Hvad sker der? Jamen, hvad skal man så for at stoppe den? Jamen, hvordan får man det af? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde det der. Jeg trykkede E, tror jeg. Ja, min stop er også... Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Er der nogen sniper eller et eller andet sted? Crack ham her. Nok. Er det hans mate derovre? Ja. Han sidder om bag den sten der. Hvis du lige tager den der... Railgun. Nå ja, dit spil er tilbage. Spil? Oh, hvordan kommer jeg op her? Jeg kan ikke komme op! Kanalet, jeg bliver hele tiden ko! hvor er kylling kan jeg rolig nu, fint. Jeg er her. Eller jeg er lige lidt. Let's go! Men jeg double jumpede. Oh. 100. Nice. Hvordan døde han? Han har også en guldpump. Hvad sker der? Nå, de er altid spillet spil. Ja, de er spil. Du ekstra er det der. Ja. Yep. Tak. Fucking hell! Jeg er ikke fan. Så skulle der være de nemlig, der er, hvis det er. Klar. Jeg tager minus mere. 3, 2, 1, go! Nej, jeg er en sten! Ej, jeg tror måske, jeg vinder alligevel. Nej, det går nej! Det gør ikke, du vinder. Yeah. Eller hvad? Rammer du? Åh, var det ikke bare forbi den? Er du forbi den? Okay, du vinder. Ja, jeg tænker, det er måden at se, hvor hurtigt det er på det andet. Det er bare, om man skal finde det. Hvad det taler som at drive? Oh, shit. Når du skyder. Fuck. Jeg er meget glad for den anden. Go. Hit it. Nok. Big pump. Godt lige, at den er one shot til alt. Sådan, man ikke bare sådan tank. Fungerer op ad bakke. Hvor skal vi tage den der? Det er nok ikke worth. Kan den gå op ad bakke? Kan den det? Nej. Du skal huske at hoppe i den. Det gør det også. Nå, nej, den kan ikke komme så stejl op. Det var det. Det tæller som at køre i bil. Jeg har en daily challenge, der hedder drive 1000 meter. Den tæller for den. Hvad så hvis man... Jeg skal bruge det medkit, jeg havde tidligere. Whee!
Nu vi, se mig. What the fuck? Where is my medkit? Du er ikke. Mjau. Åh, jeg er fan af det her. Det er så sjovt. Jamen, havde jeg ikke en medkit? Hvor fanden var det, jeg havde det henne? Jeg går ned og tager den der først. Den der her. Parkour! Nej, det er for meget parkour nu. Nej. Nej! Hvad gør du? Nej, men jeg rundede vandet. Jo. Hallo? Hvad er det, vi bygger op her? Jeg tror, det er mere sikkert. Ting, der bliver sådan lidt mystisk med dem her, det er nu, er der ting til at redde en for op, hvis man hopper i en UFO. Ja. Så det er lidt lort. Men så igen, det er bare one shot, men man ikke også, hvis man bliver skudt i luft, mens man den her på, så tager man vel forhold damage efterfølgende. Vil give mening. Det tror jeg 100%, ja. You spin me right round, baby, right? jeg er så fan af det her, det må jeg indrømme. Du er bare en meme lord. Jamen, det er konge, det her. Beskudt efter. Eller beskudt af, hedder det. det beskudt efter dem, der skyder efter dig. Ja, men hvor er de henne? Men jo, kan vi godt. Jeg nokker ham, jeg kunne ikke se ham. Okay. Jeg nokker ham derovre, du havde læser. Nice. It's cow time! Fuck, jeg mistede min ko. Too much for cow time. Nu er det mig, der begynder at markere alt, der er blot. Om der er, man skal ind omkring os. Der er en ko! Let's go! Launch ind, som der nok er folk. Vil du have vil du have et launch pad, så er der et launch pad til dig der. Jeg tager den anden vej. Don't shoot me! Ikke skyde mig! Nej, ikke skyde min ko! Ikke skyde min ko! Jeg er gut. Kæft, det her, det er altså parkour. Ah, så bliver skudt. Kan noget for dig, ja? For jeg prøver at lægge mig... Nej! Fuck. Fuck, den irriterende, den der, der kan skyde gennem ting. Ja, og det er scanneren også. Ja, det er den, der gør den irriterende. Yep. jeg går lige. Det tror jeg ikke, der er nogen, der tvivler. Nej, men den er... den er sjov. Så markerer mig da. Så tag mig. Der ligger en guldtag på mit kort, hvis du hellere vil have det. Nu er der to til dem. Jeg tænker, det ikke dumt at kunne one pump for lige nu. Det har du aldrig gjort, kære. Åh. Oh. Træner scanneren, det må en anden. Stor fan af koen. Den er sjov. Vind eller dårlig. Oh. Kønne, du one-pumpede en til dig med det? Tak. Okay. Nej, der var mere end en væg. Nej, det var... Arh, han har 4 HP. Jeg fik ham med 4 HP. Jeg hader scanneren. Det er simpelthen stadig det værste ting i det spil, der. Du er en, der står på din lopper. Det er jeg sgu. Det ved jeg ikke, om du eller du er i forvejen. Det kæft. Så. Ham der, bossen der, der var nede ved Sløby, han er kommet op i Weeping nu. Så vi behøver aldrig nogen lande andet mere. Okay. Who's shooting me? Og der. Det er der værd. Who's shooting me? Kommer lige deploy her. Thank you. Han vundt på mig. Jeg ramte ham 77. Fedt. Altså, prøv at se mit loadout allerede. Ja, det kan ikke betale sig for mig at åbne. Healing? Det er det eneste, jeg har været. Ja, men du kan da få fuld healing med. Jo, så vil jeg hellere have den der. Så sådan der. Vent! Så skal jeg bare åbne kister, så man får fuld. Der er også de der nanite til dem der. Og de ligger der også. Øj! Nanite CT! Og man nakker ham der ind på scenen. Så har han ikke, du skal jo nok have mig som backup. Ja, når jeg kun har en gruppe stol, så skal jeg i hvert fald. Nej, men også selvom du har en. Ah, nej. Det har vi ikke. Okay. Det er nok noget af det mest sikre, nogen har lavet nu. Det er sikkert indgreb. Det er glem hvad jeg sagde. Det er sødt. Jeg kan ære skud. Nufi! Men du havde ikke brug for min hjælp. Ja, men jeg kan nogle ære skud jo.
Jo, men det her. Hvad så med din grå pistol? Den smed jeg for. Okay, det er aldrig sket, at du døde til ham. Nej, men jeg havde ham. Jeg var ikke for skud, jo. Men kønnet. Ej, kom igen. Kom, se. Nu skal der bas, ikke? Er der ikke så meget liv tilbage nu, jo? Nu er det jo okay. Nemt. Han kan ikke engang ramme mig, kønnet. Hvorfor kan han ikke det? Nu kommer papa nu. kan få nogle af, sgu. Kit. Der er sådan en McHealy her. Please, der er den der fill up tingling. Den mulighed. Catch up. Den er der ikke. Der er bandager. Fedt. Der er nogen lige hernede. Jeg flyver bare ind. Jeg har ko med. Nu er vi skal ikke. Kunne du høre klaskede mig selv meget hårdt i fanden der? Ja. Nå, det er da fandme der en grund til, altså. Ved du hvad? Ham der kan jeg ikke lide, at tage ham hans bil. Det for fanden. Du kunne bare fløjet væk uden at få liv, jo. Du har en ko til at komme ind i zonen med. Det er perfekt. Vi skal bruge den nu, jo. Nej, men det var sgu da en fejl. Nå, okay. Det kender du alt til. Jeg tror, jeg var født en fejl, to be honest, så. Var det du held? Det tror jeg sgu. Det vil jeg kraftedme med håb, fordi der er ikke nogen undskyldning for, hvad de har lavet. Hvad laver den? Åh, jeg hygger mig. Thank you. Så går jeg op. Nej. Jeg er good lige nu, men okay. Jeg har ikke noget af skud. Jeg dropper 28 af skud her, så de kommer lige stille ned. Kan jeg markere dem? Ja, de kommer lige med. Okay. Det er fucking på snor, det der, ja, mand. Ja, det er faktisk på snor. Det er, ja. Du får dem en gang i næste uge, tror jeg. Fuck, det går langsomt. Det er sådan en postnords tracking, ja. Du får dem i næste uge, tror jeg. Eller hvad, nu skyder jeg til det. Ja, men det skal du også, fordi jeg skal heller ikke dø af det, for så har vi ikke rigtig en fordel. 30 for en. Du er en ko! Er det dig, der kom ned der? Nej, det er mig. Der er en, der har en sløbkanon dog. Ja. Så det er sådan lidt Jeg vil ikke ramme dig heller. Jeg kommer lige ned. Ham der! Åh, kanin mand! Jeg prøver at blokere ham. Hallo? No. Oh, han melder jo mig. Ret gæft. Hvad er det? Du har minis. Ja. Jeg har med. Okay. Yep. Hvad kan jeg match? Han prøvede jeg at tage ud, men Hit it. Ja, der er blevet for match mig. Og skud op. Ja. Jo. Ja, men kønne, det var hvis din egen skyld, du ikke havde nogen match og skud og. Hvad mener du dog? Det er overhovedet ikke. Det er sådan noget, der er, det er uheldigt. Det synes jeg, der er ufortjent, det. Ah, okay, lige den her. Det er måske... Ah, det var ikke lige det kønneste, jeg nogensinde har lavet. Det kønneste? Lol. Nu vil jeg med til at spille spil nu, for nu gør vi det meget bedre. Ja, jeg vil lige sige, at husk lige, hvis du bruger det game der, og det skal du, fordi det så skal synes jeg, du lige du skal vise mine heroiske momenter, og så vil jeg også lige have, at du lige skal vise, hvorfor de heroiske momenter var nødvendige. Ja, men det skal bare roligt. AKA vise, at du dør til en bot. Ja, men jeg skal nok, og du dør i stormen. Og ja, bare roligt, jeg skal nok selv goats har dårlig dag. Når de har dårlige dage, så det kører i stedet for. Du er alt for glad for, de kører. Det er fucking sjovt. Azip! Du er den eneste, der bliver taget herfra. Wait, what? Hvorfor er det bare sådan en er det bare sådan en forhold, der bliver taget nu, eller hvad? Yep. Det vil jeg også så. Og så. Kønne slikker mine nosser. Død.
Jeg lander herover, og så kan jeg lande videre. Jeg tror ikke, du lander derover. Jeg tror, du lander omkring. Nej, det er sådan noget. Kæft. Åh! Perfekt marker næsten. Jeg gør det lidt spændende for dem. Jeg forvirrer mig. Okay, nu kan de køre noget. Det er smart. Det er bedre. Prøv lige to. Wait, man kan ikke sætte mod hinanden. Den canceler... canceler hinanden. Da. Wait, de fungerer ikke ordentligt inden dem. Wait. Hvad havde du for jeg kan ikke se ham! Da, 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 hold. 75 hvid. Bum. Eller... han... blev hvid, da jeg skadede ham. Han er under! Han er under! Han er under! Han mætter! Mæt, kid! Kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Det var sådan, jeg havde det. 11 HP. Fuck. Man havde 49. Okay, de der zoner der, de er lort. De lort. Holy shit, mand. Holy shit. Ja, det er... ja. Men vi har ikke set, om der er syg lige nu. Det giver faktisk også god mening, at man ikke lige har set dem. Så, ja. Ja. Det går ikke. Vi har ikke oplevet nogen, der er usynlige. Nej, vi har ikke oplevet beskudt nogen. Ja, det var det, jeg mente, ja. Det var det, som det var, du mente. Ja. Det var 3. Der var 4 eller 5 på cykeltur. Det var cykeltur. Åh, oh, det var ikke. Tror du egentlig ikke, at de alle sammen synger den i turen? Jo. Og så tæller de bare hele vejen op til... altså, de har det var... kæft, det var speedrun, det der, mand. I hear them below me. I hear the... det er konen. Jeg kan høre, den bliver spanket. Ja, lidt. Åh, oh, han er heroppe. Jamen, der er mere end en. Lad mig ham der. Du er mere der er også nogen nede. Nice. Åh, oh, fuck, what? Du er lige præcis ikke inden. Åh, oh, fuck. Der er mig ikke. Det gør det. Hvor er du? My brother. Kom her! Kæft, den ko, den larmer, mand. Den bliver da spanket for groft. Det lyder virkelig så. Ja, ah, der er god gang i den, da. Ja. Kønner, du stoppede min! Jeg har lige reddet dig, så. Jamen, jeg tror alligevel, jeg fører på den lige. Hvad mener du? 55, okay. Hvad så damage? Fordi jeg ikke skadet ham ud her mere. Der ligger en tag, hvis du mere stoler på den. Hvad kan man gøre? Hvad skal man også med Mats? Køer bygger ikke, de kan bedre lige at være på jorden. Kan det nogen vil mene, du er goated, ikke? Andre vil mene, du er coward. Du er en coward. Wow. Oh, på wait a minute. Wait a minute. Det er en skuffelse, er det ikke? Jo, men den ser så sød ud. Det kan vel lige meget. If it's not you, then... wait a lama! Du er en lama. Hvor er den anden? Den svømmer faktisk. De skal væk fra mig, der er folk, der står der ser mig. Det kan godt være, det er meget farligt at begynde, for de er nok mere end en. Nej, fuck jeg ikke. Fuck ho! Nej! Uffe! Jeg kan høre scannere. De har scannet mig! Sku da nok cool. I hate scanners. Only not... smacks give me a scanner. 55, det er dengang jeg gør det med en guldpump i dag. Det er ikke fedt. Ikke daddy dink. Okay, super. Scanners, de skal fuck off, Nuffy. Ej, det er lidt irriterende. Wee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 
You do love your cows. Ja, men det er så dejligt det her. Okay, bliver jeg ikke taget her? Jeg bliver taget. Vil I ikke tage køer, eller hvad? Hop af, mand! Nej! Det kan ikke tage køer, okay. Noteret.
Kenneth, har du nogensinde hørt om alien og ko? Ja, det har jeg. Så burde de sgu da også blive taget, synes jeg. I, jeg tror, de kommer ind efter, eller ned efter os. Den nade der, jeg havde bygget af. Men den var jo bare lige snedt sig ind under. Som en lille, lille listig, ikke? Ja. Ja, det var da også fedt, at jeg smed mit medkit derinde. For så at have et slot, hvor der ikke var noget i. Det er jo pis godt. Det er smart. Samlet op og tænkte, nej, jeg får noget bedre, så smed jeg det. Fucking hell! Bare med en coward. They see me piss rolling. They see me pissing. Da-da-da. Fuck. Det er jo ikke en masse. Så gør det! Okay, fair nok. What the fuck? Det er ikke det, man, det, er ikke det jeg mente med, så gør det. Jeg er ikke rej med, at han ville gøre det på den måde, men... I kunne bare have været brothers, mand. Ja... Yeah. Der var en brug til hængen. Facer igennem min Johnny. Nå, for at sige. Ja, han jumpshooter mig for lige at få critical... Ja, jeg kan ikke komme lidt mere damage. Han er gamer. Jeg bare, må bare sige, at han havde også sådan en der, så det er en speeding clips, altså. Der er en montage op på hans kanal om 5 minutter. Galen montage, den vil jeg gerne se. Det kommer på, hvor mange køer der er med i det. Oh. Selv tak.